Jakob, 2 dage tilbage af træningslejren her i Tyrkiet. Hvad har vi fået ud af det indtil videre? Ja, forløbet har det været en fantastisk lejr. Synes, vi har fået trænet godt, vi har fået spillet en enkelt god kamp, og nu venter der os primært kampdelen tilbage, hvor så mange som muligt truppen skal spille så meget som muligt. I dag kl. 13.00 dansk tid, der venter Rubin Kazan. Hvad forventer vi af den kamp, og hvad skal vi have ud af den? Ja, vi skal have nogle meter i benene, vi skal møde et godt russisk hold. Selvom det ikke ligger så godt i ligaen, så er de garant for kvalitet. Der er ingen tvivl om, vi bliver testet efter en god og lang træningslejr. Så skal vi have mange kampe under benene og arbejde videre med nogle af de ting, vi har kigget på i træningerne. Hvor står vi nu i forhold til, hvor du havde forventet, vi står på nuværende tidspunkt? Vi står ind der, hvor vi skal. Vi har kunnet træne meget med rigtig mange spillere. Der er stadig et par stykker, der er på vej tilbage fra skader, men vigtigst af alt, så er alle på banen, og sådan en tur her er jo en fantastisk mulighed for os at få integreret de nye spillere, der er kommet til. Så det er meget, meget svært at være utilfreds i øjeblikket.